Vi venter sammen, men så alligevel ikke. Vi venter sammen i denne tid, i samme tid. En gang var verden udgjort af entiteter. Efter deres forsvinden kom flodbølgen, og derefter var der blot strøm. Vi ville skabe verden i vores billede og åbnede op for en strøm. Vi ville skabe verden i vores billede, som mennesker, som friånder. Men verden skyllede over os. Signalmasterne blev hejst på stribe og sender nu koder igennem os. Disse koder udgør et billede, der er udgjort af flere billeder. Disse billeder rejser over havene, strømmer igennem vores kroppe. Altet er blevet til kode. Kode er blevet billede. Billedet er blevet strømmen, og strømmen har nu opløst rummet. Billedet gennemstrømmer, og således altid. I dag er luften aldrig tavs, men har alle stemmer i sig. En gang var verden stadig adskilt, men det var før at mennesket begyndte at trække ledninger ind i væggene. Væggene er ikke længere adskillere af rum, men udgørere af forbindelser. Mobilernes flora er i spire. Blikket er i televisionens greb. Social determinismen er opløst i en somatisk virkelighed. Transformationerne bliver krydsninger. Rummet har vendt sig og omfavnet sig selv, for derved at forsvinde. Verden taler ikke længere sammen, men kommunikerer kun. Og stilheden er nu blot et minde fra en forgangen tid. For i stilheden er støjen jo altid iboende. Vores stemmer er derfor ikke længere behøvet, da de allerede er druknet. Der er etableret en kode i verden. Af denne kode er vi nu altid gennemstrømmende.